Kom for maven. Maven, ja. Hvordan var din første dag på Mac'en så? Det gik vildt godt. Det var simpelt. Her er der boller, kronen, hælen. Ja, og så var han sådan, kronen her og hælen her. Det er et eller andet slang for over- og underbollen. Skal du lære et nyt sprog nu, eller? Ja, umiddelbart. Det kommer jeg ikke til, altså. Det er Thomas. Han står ved frityren. Her der dresser vi. Herovre, der er bøfferne. Så bruger vi altid paletten. Det giver god mening, ikke? Og herover. Nummer 69. Nummer 69. Hvad kan man så, hvis der ikke er nogen, der har nummer 69? Prøv en gang. Nummer 69. Var der nogen, der var søde så? Ja. Der var en, der hed Emil. Hey Emil, så kom du alligevel. Ja. Men han arbejdede der ikke. En dejlig dag. Ses senere. De kommer fra maven. Ja. Fedt. Er det ikke noget med, at det er sådan ret ude i køkkenet? Hov, dem skiftede jeg livet for. Hvorfor? Altså, bruger vi os altid den her. Hvad er det derfor? Har du lavet din McD-lønning? Okay, hvad? Det er standardprocedure, Freja. Og det er for at sikre sig, at bøfferne får lige meget stegetid, ikke? Så vi tager af for højre, og vi lægger også på for højre. Ikke? Jeg tror, jeg gør det på venstre. Det er også for at sikre sig, at du ikke brænder dig. Det lyder da meget easy. Altså, det var det også. Det var det. Nej, Henrik. Nu er det Frejas ansvar. Jeg har jo styr på det. Ikke? Og vi ved af erfaring, at man lærer bedst i trygge rammer, så husk at fokusere på de nye ansattes kvaliteter frem for svagheder. Giv dem en masse ros med på vejen. Det kunne for eksempel være godt arbejde eller fedt engagement. Du skal nok komme langt. Undskyld. Jeg er så sent på den, jeg ved det godt. Det har været så hektisk. Men jeg er her. Hej. Ja, vi var også alligevel ved at være færdige herinde. Tak for et godt møde. Det er virkelig ked af, det er simpelthen vores. Det er, ja. Hvad så, Freja? Ja, sorry. Jeg tror, det var den mest kaotiske og stressede dag, jeg nogensinde har oplevet. Jeg havde planlagt 1000 ting, og jeg troede faktisk også kunne nå det her, men det kunne jeg tydeligvis ikke. Ja. Altså, okay, det starter med. Freja, nu siger det sidste gang, de andre skal også bruge badeværelset. Slap nu af, altså. Jeg skynder mig. Og du skal på salon med Freja i dag, ja? Det skal hun så ikke. Freja, du bliver simpelthen nødt til at lære at overholde dine aftaler. Er det ikke rigtigt, Henrik? Hvad? Jamen, jeg kan godt tage Coco i dag. Nej, Henrik. Nu er det Frejas ansvar. Jeg har jo styr på det. Ikke? Jeg kan bare ikke nå det i dag. Jeg skal også til håndbold. Men altså, nu er jeg her. Ja, Ja, så jeg har prøvet. Så. til et ledermøde. Det er der. Det er et ledermøde. Den Ja. 12. Nej. I næste uge. Det er den 12. i næste uge. Ja, Men ved du hvad? kommer jeg lige i tanke om. Jeg synes, det er virkelig godt engagement. Fra mig? Ja. Ja. Det skal du nok komme langt med.
Ikke? Ja. Ikke så tungt. Nej, okay. Godt, ja, godt arrangement. Ja. Så kan I skal bare tage, hvis der er noget, I skal hjælpe med. Ja. Nu er jeg her. Den skal ikke af, eller hvad? Nej, jeg synes, den er meget fed. Ja, det er ikke til. Ja, så tror jeg bare, jeg er færdig med at date, faktisk. Jeg fattede ikke et ord. Altså, hvorfor snakker jeg så ikke på engelsk? Skulle jeg snakke engelsk, når jeg snakker svensk? Ja, hvordan vil du det? Fordi det var absurd underligt. Altså, jeg har endda set alt skam. Og jeg fattede ingen skid. Kanonhistorie fra jer. Ikke sikkert, at Hanne og Lars er super interesseret i at høre den lige nu. Ude i drive-throughen. Mute-knappen. Det er din bedste ven. Ja. Ikke? Så vi kører, hvad du snakker om, ikke? Fedt. Ja. Skam. Det er norsk. Yes. Hej og velkommen til McDonald's. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg kunne godt tænke mig en dejlig kop te. Med 2 sukkerknaller. Ja. Hvad skal du have? En Julian. Ja, den er meget fed. Et spil backgammon så. Ja, og også en hindbærbrus, tak. Så, den skal bare. Den bliver bare på. Den bliver på. Yes. Okay. Yes. Fedt. Hvad skal du egentlig efter Mac'en? Hvad mener du? Er det mor, der spørger eller andet? Sådan der. Du ved godt, du ikke må stikke. Jo. Nej. Jo. Nej. Men man kan ikke bare lave sine egne regler. Der er nogle officielle spilleregler. Vi kan da bare spille med vores egne regler. Nej, vi kan ikke bare spille med vores egne regler. Jeg har altid stakket. Ej, det håber jeg ikke. Så jeg skal tilbage nu. Ja. Irriterende. Okay, fint. Så. Ja. Og hvorfor siger du det, som om jeg skal videre? Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at du har arbejdet på Mac'en, siden du var hvad? 15 år. Altså, kunne det ikke være meget fedt lige at komme ud og prøve noget andet? Se nogle nye mennesker. Lære noget nyt, bla bla bla. Men jeg gider bare ikke have travlt med at skulle nå det, vel? Jeg tror, det kunne være meget sejt at komme lidt ud på et tidspunkt. Jamen altså, du kan godt selv høre det, ikke? Altså, jeg kan tage en akademiuddannelse på Mac'en, eller jeg kan gøre noget andet, eller... Altså sådan, der er masser af muligheder. Det er rigtigt. Ja, Det er og der er masser af ledertyper og chefer, som der startede deres rejse på Mac'en. Og det bliver dig. Det måske. Undskyld. Ja, Og det var heller ikke for at være Nej. mega det er pisse irriterende, det der. Jeg vil heller ikke være mega kommanderende. Jeg vil bare gerne have, at du mærker efter, Jonathan, og bare ikke føler dig for forpligtet til noget. Nej, Nå. my turn. Ja. Jamen, Ja, tillykke med det. ja. Jeg forstår bare ikke, hvordan du kan vinde hver gang, når det er held. Men, men vil du sætte op igen, så kan jeg lige smadre dig den her gang. Prøv du lige. Jeg mistede mit job. Jeg prøver. Det er noget rigtig, rigtig fisk, det Hey, her. prøv at falde ned, faktisk. Nej. Jo. Freja, jeg tænkte på, om du ikke har lyst til at tælle på en fritterdag? Jo. Ja. Skriv bare ned der så. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kom så, Freja. Vi skal også hjem i dag, ikke? Du kan godt gå lidt hurtigere. Okay, jeg prøver. Ja. 7. Oh my god, du er så irriterende. Du kan kigge sådan der på mig. Jeg vil ikke lade være. Jeg sætter alarmen til nu, er du klar? Ja. Godt.
Nøglen er knækket. Hvad gør vi? Vi skal bruge den til at låse jo. Så må vi jo sove. Det er ikke sjovt, Freja. Vi skal bruge nøglen. Ja. Vi lader være med at smække døren, og så kommer der rengøring om Hvad tænker du på? Vi kan ikke lade være med at smække. Man skal altid låse af. Ja, men du har knækket nøglen, ikke? Det kan jeg da godt se. Okay, nu prøver du lige. Jeg mistede mit job. Nu prøver... Det er noget rigtig, rigtig fisk, Kan det du her. ikke prøve at falde ned, faktisk? Nej. Jo. Hvad gør vi? Kan du ikke prøve at hjælpe lidt og gå ud og finde noget lim i stedet for? Nej. Jeg skal ikke finde lim. Vi skal ringe efter nogen. Vi skal ringe efter vagterne. Hvis du prøver at gå ud og finde noget lim, så kan jeg faktisk prøve at fikse det her. Nej. Vi skal finde vagterne, så vi kan ringe Så til henter dem. jeg lim. Nej, vi skal finde til vagterne, for ellers kommer de ud, og det er pisse dyrt, ikke? Og det går ud over mig, ikke? Så er det mig, der skal sidde med alt det der igen. Og det er den forkerte. Control Service Report. Det er den forkerte folder, det her. Du skal ikke den der mappe væk. Nej, fordi det er her nummeret er i. Der er ikke noget nummer der. Nummeret er inde på alarmen. Det skal jo også være i folderstrukturen. I folderne. Det ved alle. Ikke? Nu prøver jeg noget, ikke? Ja, men... Du prøver lige at falde ned. Skal vi tage det 10 sammen? Nej. Vil du ikke lige hjælpe med det her? Lige hjælpe mig med rent faktisk at finde det nummer, som vi rent faktisk skal bruge, så vi kan stoppe den her lortealarm. Der står kun ting om toiletterne lige nu. Altså... Værsgo. Det var så lidt. Vil du have den? Ja. Selv tak. Det var ret vildt. Husk lige at... Lige luk for limen også, ikke? Hvor er du vild, altså! Det er bare ikke særlig sjovt at arbejde med nogen, som man har hooket op med. Ej, men synes du ikke også, at han var lidt ekstra sød i går? Jeg ved ikke, han er meget sød. Jeg vidste det. Jeg tror virkelig også, I vil passe godt sammen. Tror jeg det? Jona og Freja. 100%. Skift leder team. Nej, for... Sgu da ikke på den måde. Okay. Er du klar, Jona? Ja, det så jeg bare. Strike nu. Okay. Yes. Nej. Imponerende, Freja. Tak. Det har også været vildt, hvis du både kunne finde ud af at fikse knækkede nøgler og være god til at bowle, ikke? Det var det, jeg tænkte. Ikke? Der skal være balance. Der valgte du at bowle. Ja. Yes. Benja, det er dig. Hvis jeg skal give dig et godt råd, ikke, så vil jeg bare sige, at det er nok bedst at holde det til bare at være vinder. Ja, nej, Sara. Altså, det er seriøst episode 20 af Saras kærlighedsråd lige nu. Jeg siger bare, at det måske er meget godt lige sådan at give det lidt tid. Eller det er bare ikke særlig sjovt at arbejde med nogen, som man har hooket op med. Ja. Begynder at blive svært at indhente nu, hva'? Det er det, du laver i din fritid. Ja. Det er træning hver tirsdag og torsdag, og så er det kampe i weekenden. Ja. Altså, hvad laver du egentlig i din fritid? Jeg har lige sagt det, Freja, det. Du er et vanvittigt menneske, du er. Ja. Hvad er drømmen så? Er du blive restaurantchef på Mac'en? Jeg ved det egentlig ikke. Altså, nu har jeg også været siden jeg var 15. Du har været på Mac'en i, 7 år? Ja, du kan slet ikke se dig selv blive. For nu, Ja. faktisk. Så, hvilket jeg ikke havde troet, jeg skulle sige. Men jo, for nu kunne jeg godt. Mac'en overrasker en gang. Ja, jo. Ej, nogle gange så drømmer jeg også om at tage på interrail-tur, ikke? Sidde i Italien i tog. Hoved ud af vinduet. Fri. På vej hen for crash hos en, der hedder Juan. Juan er spansk. Juano, så. Heller ikke italiensk. Har du aldrig drømt om at tage ud og rejse?
du ved, måske prøve at ryste posen lidt? Hvor skulle det være? Du kunne tage til Asien? Ja, alt for kaos. Sydamerika? Alt for varmt. Norge? Det er jo næsten bare Danmark. Bare meget dyrere. Altså sådan, æble koster 10 kroner. Jeg tror, det koster mere. Ja. Okay. Ved du hvad, så tror jeg bare, at du skal blive i Danmark. Er det ikke vist? Vi vil også komme til at savne dig jo. Det er din tur, Freja. Ikke? Nu hopper du lige op og bowler. Jo, det gør jeg. Off you go. Ja. Ikke? Ja. Fedt. Tror på dig. Altså, skal jeg bare slutte det nu? Nej. Sådan... Bare lige sætte det an. Keep it professional, ikke? Lige... Prof. Helt prof. Jeg forstår ikke folk, der falder i pickles. Det er det bare. Kan du ikke lide pickles? Nej, kan du? Ja, jeg elsker pickles. Pickles. Altså, det. Freja. Kan vi lige snakke sammen i 2 sekunder? Der er lige noget, jeg skal høre. Ja. Jeg hopper bare. Altså, vi skal stemme lidt om 10 minutter, men hvad så? Jeg har tænkt over noget. Ikke? Og jeg har tænkt rigtig meget her for tiden. Og... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, Freja. For det meste så... Hvad er det, du laver? Gulerod. Sorry. Har vi ved. Okay. Jeg føler, at der er sket noget, efter du startede. Må jeg ikke lige afbryde? Okay. Jeg kan virkelig godt lide at bruge tid med dig. Ja. Og jeg har selv tænkt tanken. Hvad har du tænkt på? Altså det, du skulle til at sige. Nej. Nu bliver jeg i tvivl. Du snakker bare. Jo, bare snak. Fortsæt. Jeg lytter. Nej, jeg synes, vi skal lege lejen, at du måske lige sagde, hvad du tror, jeg skulle til at sige. Det skal jeg sige nu. Ja, det var meget sjovt, ja. Jeg tænkte, at du ville høre mig, om jeg ikke havde lyst til at drikke en øl. Ja, det skal vi da nok også. Men det, jeg vil sige, Freja, det var, at jeg synes, du har klaret det virkelig godt. Ja, okay. Ja. Tak. Hvad så lidt? Så derfor, så er jeg ikke bange for at tage ud og rejse, når du holder skansen her. Rejse? Er det crazy? Skal du rejse? Ja. Og jeg har snakket virkelig godt om dig til ledelsen, og de er meget enige i, at du kan komme virkelig langt. Så derfor, Freja, vil jeg høre, om jeg måtte anbefale dig som områdeleder. Okay. Ja? Ja. Er det ikke fedt? Jo, det må du gerne. Ja. Det må du da mega gerne. Okay, jeg er lidt i chok. Du skal ud og rejse. Ja. Hvorhen? Jeg tror, jeg skal på interrail. Det har jeg hørt er pisse fedt. Ja, jeg tror bare, at jeg skal, du ved, ud og lidt finde ud af, hvad jeg vil-agtigt. Finde mig selv. Ja. Det havde jeg faktisk ikke lige troet, at jeg skulle høre dig sige. Ja. Men hey, områdeleder. Kan du mærke det i kroppen? Ja, okay. Hva? Ja, det kan jeg godt. Okay. Er det fedt? Jo, det er fedt. Okay. Watch out, så er jeg chef, når du kommer tilbage. Ja, hvis du fortsætter så hurtigt i hvert fald. Ikke? Jeg håber. Ej, hvor fedt. Det er virkelig...
Vi skal stemple, ikke? Jo. Vi ses derinde, ikke? Jeg kommer.